ikke bemærket, at det er en smule tåget i dag? Nej, det er jo så tåget, at man næsten ingenting kan se. Det bliver en forfærdelig dag, når man ikke kan holde udkig med, hvad der sker i byen. Når jeg ser på en kop, jeg skal til at vaske op. Men jeg går så langsomt til at sige, ikke dårligt. Har jeg masser af ting, den er bare plingeling. Hvis jeg giver mig tid, bliver min opvaske hvid, ligesom sneen ved juletid. Jeg kan lide at vaske den ren og pæn, for jeg synes så godt om mit porcelæn. Og når opvaskebaljen så endelig er tom, så sætter jeg alle ting på plads, både kop og tallerkener og glas. Til det, man har vasket op. Måske her ved varmeapparatet. Ja, Alfred, du er så dygtig til at finde på. Og især, når det gælder om at vaske op. Nå ja, jeg elsker jo at vaske op, Carla. Det gør du, og du er så dygtig til det. Hvad opfinder du, far? Ja, hvad er det, du finder op? Ikke finder op, opfinder. Ja, hvad er det, du finder op, opfinder, far? Det skal jeg sige, ja. Bertha og Freddy, jeg prøver på at lave en opvasketørrer. I, du er verdens bedste til at vaske op og opfinde. Ja, til at opvaske og finde op. Jeg mangler bare en snor, så jeg kan hænge opvasken op her ved varmeapparatet, så det kan tørre, mens det drejer rundt på denne her. Jamen, vi kan da bare gå ned til købmanden og hente sådan en snor. Ja, til møgkanden og hente snor. Ikke møgkanden, købmanden. Ja, vi tager bare nedløbsrøret ned. Ja, vi smutter bare ned i nedløbsrøret. Jamen, hå, Bertha og Freddy. Ja, mor. Husk pengene. Ja, ja. Ja, ja. Ja, Freddy og Bertha. Ja, far, ja, far, ja. En god snor. En god kvalitet. Ja, ja, ja. Ja. Nå, hent så den snor. Ja, ja. Ja. Åh, de rædsomme børn. Altid kurtigt af det nedløbsrør. Dag, Kniske. Ja, dag. Ja, ja, ja. I kommer nok der og siger goddag. Men jeg vil slet ikke sige goddag til jer. I skulle ikke komme nu. Men det skulle den rædselsfulde fejvogn og al den rædsomme larm. Den skulle komme nu. Men hvor bliver den af? Åh, der er den. Den burde holde sig væk for altid med den larm. Var sandelig på tide. Her står man og spilder sin kostbare tid, bare for at vente på den rædsomme fejvogn og dens ulidelige larm. Hvad er det, du laver? Ja, er det noget godt, du laver? Ja, jo. Jeg leder efter et kødben til det bitte kræ der. Hvorfor? Hvad er et kræ for noget, fejmand?
Jeg er et fæ for noget. Nej, nej, ikke fæ, dit fæ. Kræ, Freddy. Ja, et kræ er ikke et fæ. Et fæ er et fæ. Men et kræ, det er sådan et bitte dyr, som det der lille fæ. Nå, sådan. Du er ikke et fæ, men et bitte kræ. Den er vist nok farlig. Ja, et kraftligt fræ. Nej, nej, den er bare sulten. Og se, ups. Her har vi et ben til det bitte kræ. Et rigtig revlsben. Værsgo, dit lille fæ. Ja, står de nu ikke der igen og roder ned i fejvognen? Sikke dog noget afsindig griseri. Goddag, goddag, herr Gniske. Nå, hvordan sker den så i dag? Den sker aldeles ikke. Jeg siger bare, at det er rent og skær griseri at stå der og rode i den fejvogn, der er fuld af uopskeder. Nå, det synes du, ja. Jeg synes jo bare, at det, der kan bruges igen, det skal bruges igen. I, er det dig, herr Sommer? Goddag. Du er måske også på vej til arbejde. Ja, jeg er faktisk på vej på arbejde. Jamen, så kan vi jo føles. Jeg skal ud i byen og finde et dyr. Et dyr? Mm. Jeg holder så forfærdeligt meget dyr. Og i dag vil jeg gerne finde et nyt et til huset. Jamen, så vil jeg da håbe, at du finder et rigtigt rart dyr. Næh, goddag, fagmand. Vil du have spaghetti? Goddag, fru Vivaldi. Jeg lovede i øvrigt at tage et par sække mel med til dem fra spaghetti-centralen. Jeg skulle jo alligevel denne vej forbi. Jamen, det var da dejligt. Jeg har netop så travlt med at lave spaghetti. Spaghetti mig her, og spaghetti mig der. Tag lige og flyt deres fejvogn fra mit vindue. Den tager min udsigt. Den er alt for stor. Ja, alt for snor. Vi skal hente noget snor til vores far. Ja, kom, vi tager vognen. Er du parat? Jeps. Kom, nu skal vi starte vognen. Den kan køre katten vel. Vi er nemlig motor selv. Så gå heller væk af vejen. Gem jer med det hæk og vinterkæk. Du tager en til dig, jeg tager en til mig. Hov, pas på at dreje. Kan du sætte dig? Lad nu bare mig. Vi skal samme vej. Hej. Vores vogn er vores egen. Vi ved godt, hvad vi skal have. Ja, det som far han sagde. Ja, tag nu farten af. Dag. Goddag, mine herskaber. Nå, hvad skulle det så være i dag? Jo, vi skulle have noget snor til far. Ja, noget for til snart. Nej, ikke for. Snor. Ja, noget snor snart. Åh, noget snor. Ja, det har jeg altså her. Hvis jeg lige bare kan finde det. Snor, snadder, snesko. Snor. Her har vi det. Vil den type være passende? Ja, den er fin. Ja, den er min. Ikke min. Fin. Ja, den er fin. Den er min. Jamen, så vil jeg så rette, mine herskaber. Her er den. Og her er pengene. 10.000 tak. Lykke på hjemrejsen. Vi fik en snor. Hej mor. Freddy, mor kommer, og hun har noget med. Ja, noget mad. Ikke mad. Med. Jo, hun har mad med. Kun med. Ikke noget med mad. Har hun ikke noget med mad med? Nej, det er nok et eller andet dyr. Et dyr med, som ikke er med, selvom mad er dyr. Vores mor kan nemlig godt lide dyr. Ja, det er dejligt med dyr, selvom dyremad er dyrt. Vi har 8 hvide mus i en af køkkenskufferne. Ja, helt hvide køkkenskuffer. Og så har vi en kanin under sofaen. Der lugter. Ja, det sker, at gode ting lugter. Det ved jeg fra fejevognen. Men hvad må det er for et dyr, jeres mor kommer med? Hej med jer. Goddag, fejemand. Nu skal I bare se, hvad jeg har med hjem til jer. Et bur? Et fuglebur? Jamen, det er jo en papegøje. Nemlig den yndigste papegøje, som tænkes kan. Kan sådan en tingst mon sige noget? Det er dit ævkat. Det skal jeg love for, den kan. Det var dog en dejlig fugl, Carla. Hvad i alverden er det, der kommer der? Skal vi have det afskyvækkende dyr herinde i huset? Ja, det er vores dyr. Er den ikke sød? Den er afskyvækkende.
og er de klar over, at sådan en klatter, den klatter og griser, og det lugter. Og der ligger et brevkort. Her står, som I sikkert ved, lille børn, så står julen for døren mere end nogensinde, så derfor kommer jeg snart, jeres moster Esmeralda. Åh, nej, det vanvittige kvindemenneske har fået jul på hjernen. Jul på hjernen! Hvad laver du, fejmand? Jeg laver du, fejmand? Ikke laver du, fejmand. Hvad laver du, fejmand? Hvad laver du, når du laver, fejmand? Lige nu finder jeg snibolde og brevkort. Og her, nej, her skal I se alle tiders ben. Nå, men jeg må videre. I dag er der virkelig noget at feje sammen. Lille papgøj, sig noget til mig. Ja, sig noget til hende. Dag, din ævkat. Dag, din ævkat. Hvad har de nu fundet på? De står jo alle sammen og griner. Der må være et eller andet rejser på færre, når folk morer sig i den grad. Dag, din ævkat. Hold straks op med det fjollede grin. Dag, din ævkat. Hvorledes? Hvorfor? Hvordan? Hvem er det, der taler så rejsesfuldt? Børn er da også de frækkeste børn. Kære herr Gniske, det er jo bare en lille papegøje fra Aratinka. Dag, din ævkat. Skal det rejsomme dyr her ind i huset? Det her er jo ikke zoologisk have. Må vi godt beholde den? Ja, må vi godt holde den. Ikke holde, beholde. Jeg har den i en beholder, hvis vi holder den. Ja, selvfølgelig må beholde den. Det er jo vores. Det er vores papegøj. Og nu skal vi op og vise farten. Dag, din ævkat. Jamen nej da. Hvad er dog det? Sikke da en yndig fugl. Dag, din ævkat. Nej da, så kan den oven i købt sige noget. Nej, hvor er den da skæg. Måske den kunne tænke sig lidt spaghetti. Nej, jeg tror bare, den vil få spaghetti ind i den gale hals. Da. Det kan vi tage noget af. Røg i køkkenet! Røg i køkkenet! Hadada. Nu løber maskinen over igen. Se, hvad mor har med hjem. Så du har en papegøje med hjem? Nemlig? Dag, din ævkat! Hvad spiser sådan en fyr? Vi kunne starte med at give den en sukkerknald. To sukkerknaller der. Det er sikkert nogle af disse her knallertbøller, så må vi sandelig holde øje. Jeg synes nærmest, det lød som om nogen ville komme sukker på knallerterne. Jamen, hvad de dog ikke finder på nu om stunder. Så skal vi bare have den snor, vi kan hænge tallerkenerne på. Her, far. Her er snoren. Tak, Bertha. Det var godt. Ja. Sådan. Så. Nu virker julet. Åh, jeg glæder mig allerede. Jamen, spis nu, Alfred. Skal I ikke også have noget, Bertha og Freddy? Hvad er det for en hæslig lyd? Det lyder som om nogen, der spiser. Det var dog en rædsom smasken. Se, larm og snavs. Det er alt, hvad man ser her fra min udsigt. Gå væk med det snavsede tøj. Det ser væmmeligt og sort ud. Næ, det er fordi, jeg fejrer skorstene. De er tit sorte, og så bliver jeg sort der at feje dem. Jeg hader larm, og jeg hader snavs. Jamen, jeg går også hjem og vasker mig nu. Ja, men hvad skal jeg så gøre ved larmen? De bliver ved med at smaske ovenpå. Jamen, de holder lige straks sikkert op med at spise.
når de har spist. Det er rædsomt, som folk farer rundt og gør en verdens ting. Hvorfor kan de ikke bare være rolige? Hvorfor skal der være så meget larm og spektakel? Goddag, herr Sommer. Ja, goddag, skorstenspiger. Jeg er så arbejdet forbi for i dag. Så er man færdig med at fare rundt og pukle, og så kan man endelig sætte sig ned og sidde roligt. Ja, jeg er også færdig for i dag. Ja, det er kønt. Tænk, at folk bare sætter sig stille og roligt. Det er det rædsomste, jeg har hørt. Goddag, Gniske. Du tager den nok med ro der bag gardinet. Med ro? Som om jeg tager noget som helst med ro. Jeg spilder ikke tiden med noget som helst, og slet ikke med at tale med dem. Det var dejligt, mand. Ja, dejligt. Ja, det smagte godt. Ja, fru Vivaldi laver en dejlig spaghetti, og vi får det så sjældent. Ja, og så er det så dejligt svært at vaske op. Det klistrer så herligt. Jeg ser på en kop, jeg skal til at vaske op. Men jeg går så langsomt til at sige, ikke dårligt. Har jeg masser af ting, den er bare plingeling. Hvis jeg giver mig tid, bliver min opvaske hvid, ligesom sneen ved juletid. Jeg kan lide at vaske den ren og pæn, for jeg synes så godt om mit porcelæn. Og når opvaskebaljen så endelig er tom, så sætter jeg alle ting på plads, både kop og tallerkener og glas. Far, vi skal bage nogle kager, til mor kommer hjem. Ja, det er virkelig en god idé. Jeg skal bare lige være færdig med at vaske op. Men I kan hente noget mel imens. Man bruger vist nok mel til kager. Jeps, jeps. Ho! Ja? Husk også lige et kagepulver. Mel til vores kager. Det lyder som om, der er tale om en bager. Eller måske er det noget om nogen, der klager. Ja, det er der sandelig også god grund til. Men hvad klager de over? De klager måske over en eller anden bager. Er du parat? Jeps. Vi er nemlig motor selv. Kom, nu skal vi starte vognen. Den kan køre katten vel. Vi er nemlig motor selv. Så gå heller væk af vejen. Gem jer med ved hæk og vinterdæk. Du tager en til dig, jeg tager en til mig. Hov, pas på at dreje. Kan du sætte dig? Lad nu bare mig. Vi skal samme vej. Hej. Vores vogn er vores egen. Vi ved godt, hvad vi skal have. Ja, det som far han sagde. Ja, tag nu farten af. Det er goddag, mine herskaber. Og hvad ønsker herskaberne så i dag? Mel og kagepulver. Ja, mel og kagepulver. Fint. Det ved jeg, da jeg har. Bare jeg vidste, om jeg havde mine briller. De sidder i panden på dig. Ja, ganske rigtigt. Det glemmer jeg altid. Og her skal I se. Her er mel og kagepulver. Og her er der penge. Lykke på hjemrejsen. Her er mel og kagepulver til vores kager. Ja, mel og kagepulver. Fint.
I bogen står der, at man blander gær, mel og vand. Og så stopper man det ind i ovnen. Men det lyder jo ganske let. Vi putter noget vand i. Ja, og kagepulveret. Godmorgen, Gniske. Du er stået op. Hvordan sker den? Har du set den der? En eller anden afskyelig person må stille den der. Det ligner en pakke. En pakke? Du kan tro, jeg lader mig ikke nære. Det der, det er julen, der står for døren. Det ligner nu ellers en pakke. Ja, ja. Det skal nu nok vise sig, at det er julen. Men hvis den tror, at den skal ind her, så tror den fejl. Den kan blive stående, hvor den står. Ikke har dufter. Det er dog en herlig duft. Er det dig, der er ved at lave julemad, Gniske? Jeg laver aldrig julemad. Og så har jeg i øvrigt en gave til dig. En gave til mig? Det lyder da dejligt. Det lyder rejsesfuldt. Og jeg har også en gave til det afskyelige kræ der. Tusind tak, Gniske. Det er jeg vel nok glad for. Der er overhovedet ikke noget at være glad for. Må jeg pakke den op? Pakke den op. Er du rigtig klog? Jeg har jo lige pakket den ind. Så venter jeg med at pakke den op, til jeg kommer hjem. Skal du ikke ud og feje? Jeg synes efterhånden, du har stået der drevet nok. Nej, i dag er det juleaften, og så slipper man for at tage ud og feje. Hvad? Er det aften nu igen? Næh, sådan kalder man bare denne her dag. Er man begyndt at kalde dage for aftener? Bliver folk da gale og vanvittige på denne her årstid? Så, nu er kagerne i ovnen. De bliver sikkert fine. Ja, vi er dygtige. Og kagerne skynder sig vel nok med at blive færdige. Ja, de ryger helt. Ja, de lugter ligesom de sveder. Næh, har de nu set derovre? Hvad i alverden er det? Det ligner røg. Synes du ikke, det har en vis lighed med røg? Jeg vil lige være helt sikker. Jeg henter et par stoler at stå på. Jo, det ligner ganske vist røg. Men jeg må hellere hente en stol til, så jeg kan komme lidt højere op. Jeg gør det. Vi må være helt sikre. Jo, de må kalde mig Mads, hvis ikke det er røg. Og det kommer over fra det hus derovre. Tror de, at der kan være tale om brand? Der kommer sjældent røg, uden at der er en brand. Måske skulle man ringe til fru Brand. Det går jeg. Er det brandvæsenet? Ja, hallo. Ja, fru Brand her. Det forenede brandvæsning til neddæmning og udrydning af brande. Vi har brand her. Vil de komme? Jeg kommer. Er der tale om en stor eller lille brand? Det ved jeg ikke, men det ryger. Ja, sådan er det jo tit med brande. Ja. Ja, jeg kommer med det samme. Nu er der endnu mere røg derovre. Og bare man der kunne se, hvad der foregår. Nej. Nu begynder den tåbelige brandbil også at larme på det grusomste. Aldrig har man da fred. Hvorfor i verden kommer de styrtende på den måde? Synes de ikke, det er nok, at den utålige fejvogn larmer morgen, middag og aften? Der er røg fra øverste etage, så jeg må jo undersøge, hvad det er. Nej. Skal vi nu også have røg i huset? Halløj! Halløj, er her nogen? Ja da, vi står og bager. Er der ild i kagerne? Nej, nej, de har bare så travlt, at de ryger. Det er bare lidt røg i køkkenet. Røg i køkkenet? Skal du have vand derind? Skal jeg starte pumpen? Det behøves ikke. Vi har brugt vand i kagerne. Nu skal vi have dem ud af ovnen, hvis vi ellers kan finde den. Røg i køkkenet! Jeg har fundet ovnen. Ja, nu skal jeg komme med kagerne. De er blevet lidt mørke. Nå ja, det er jo også første gang, vi prøver. Nå, men hvis det er første gang, så er det sørmepænt klart. Vi kommer lige ned med dem, så I rigtig kan se på dem. Hvad i alverden er det for noget rejsesfuldt noget, de har der? Kager?
Vil du smage en, Gniske? Regner hop. Jeg spiser ikke kager. Nå, det var da godt, der ikke var gået brand i noget. Selvom jeg elsker at sprøjte med vand. Jeg har fået et brev. Flere breve. Han burde flytte det afskyelige posthus herhen. Ja, det ville være rart. Tænk en masse breve, vi så kunne få. Kære Alfred og Carla, skynd jer og kom. Vi har en dejlig pakke til jer, men I må selv komme og hente den. Åh, nej. Sikkert regn her bliver. Det hele er kun dyr og andre høvder. Andre høvder! Jamen, hop dog op. Vi må hen og hente den dejlige pakke med det samme. Tænk, det er det ikke nok. Nu kører de op for en posthuset. Kan I se det? Ja, selvom man ser dårligt den slags vejr, så kan jeg lige skimte dem. De skal nok hente en pakke. Måske ovenikøbet en julepakke. Nu kommer de ud igen med en pakke. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så kan pakken selv gå. Gå selv? Det var dog det besynderligste, sagde jeg, at pakken selv kunne gå. Jeg kan ikke se det. Det er en omvandrende pakke. Utroligt. Så er det måske slækket til dem. Åh, der er mig højere op, så jeg kan se. Nu hopper de alle sammen på vognen igen. Aldrig har jeg set mad. Hvor er det morsomt sådan at komme kørende med sin elskede familie på en fejevogn. Og I ved vel, at jeg kommer, fordi julen står for døren. Ja, fru Esmeralda, det har vi læst om. Ja, det er der blæst om. Ikke blæst, læst. Ja, vi har læst om blæst. Åh, jeg opfinder sådan lidt forskelligt, moster Esmeralda. Det er den rædsomme tante med det afskyelige navn. Ikke tante, jeg er moster Esmeralda. Og I, hvor ser du sød ud. Kukuk. Må jeg være fri. Har jeg dels ikke talt om noget kukuk. Det er virkelig en sød ældre herre. Hvad hedder han? Det er Gniske. Gniske, det var dig, han rivende navn. Kukuk, Gniske. Må jeg være fri for deres kukuk. Dit rullegardin ser ud til at være faldet ned. Nu skal jeg hjælpe dig med det. Nej, for en vidunderlig elevator. Hvem har dog lavet den? Ja, det har jeg. Du er da også fantastisk dygtig. Må jeg prøve den? Vil jeg være så artig? Træd ind. Det er yndigt, yndigt. Vi vil ikke have det rejse som kvindemenneske i huset. Hun kan blive hængende i elevatoren, så bliver den brugt til noget fornuftigt. Og der står en hest inde i stuen. En yndig lille hest. Hvor er det dog yndig en hest i stuen. Hvor har I dog mange spændende ting. Og der er mit klaver. Og så er det altså kommet. Men hvor er mit bord? Ja, altså, det har vi brugt til elevatoren. Det var da en vidunderlig idé. Det kunne jeg aldrig have hittet på. Hør, nu er der også nogen, der morer sig derovre. Ja, det er utroligt, som folk morer sig rundt omkring. Kom, lad os gå op ad trappen. Ja, det lyder hyggeligt. Kukuk! Må I være fri? Hvad er det dog en morsom herre, I har boende? Ham kan jeg godt lide. Ja, det kan vi alle sammen godt. Jamen, goddag. Vi har nok fået gæster. Ja, julen står jo på døren, og så er det jo på tide, at man tager et par dage på besøg. Hvad er det dog for en interessant en, du har stået der, hva'? Det er min spaghetti-maskine. Jeg laver spaghetti hver dag til spaghetti-centralen. Nej, hvor morsomt. Så skal vi måske have spaghetti til aften, hva'? Ja, her. Det skal kun koge i 18 minutter. Jeg kommer op, så snart jeg er færdig med maskinen. Mor, vi har fået en gæst. Jeg er et bæst. Ikke bæst. Gæst. En gæst er et bæst. Hvem er den gæst? Hun hedder Moster Esmeralda. Esmeralda. Ikke XS. Næ, Moster Esmeralda, min kære søster. Hun er rædselsfuld og
og så siger hun hele tiden kukuk. Jeg er glad for, at du kan lide hende. Det er, fordi hun altid er i sådan godt humør. Det er en afskyelig moster, og hun er blevet lukket ind her i huset. Ja, hun er en meget glad moster. Jamen, hvad er det dog, der står der? Julen! Kan du ikke se, at den står for døren? Nå, jo. Men den ser man jo smal ud i år. Men I var her lugter godt. Ja, afskyeligt dejligt. Det er fru Vivaldi, der vil lave en rædsom spaghetti à la Venedig. Ikke Venedig. Milano. I øvrigt har jeg en gave til dig. Skal vi have den der spaghetti i aften? Det skal vi, og alt det, vi kan spise. Åh, det bliver dejligt. Det er også snart så længe siden. Ja, her. Det skulle så være din gave. Altså. Og her er en til dig. Ja, de er så nok lige rædselsfulde. Nå, der er nok kommet en seng. Den er meget nydelig. Nu skal jeg gå op og tage mit arbejdstøj på, så skal jeg bære den ind for jer. Det var dejligt sommer. Sikke en travlhed, men det hører jo julen til. Min seng. Min dejlige seng. Så er den endelig kommet. Vil vi ikke have den ind i huset? Op med humøret, Gniske. Det ser alt sammen ud til at gå. Sikke en jul. Vi har det hyggeligt. Nå, hvad synes du om sengen? Den er vel, som den skal være. Er ganske rædselsfuld og temmelig gyselig. Altså, jeg er glad for, at du synes om den. Men jeg må da hellere gå op og hjælpe med julemiddagen. Så er spaghettien færdig. Den dufter fantastisk godt. Hvem mangler vi at invitere? Købmanden. Ja, ham må vi ringe efter. Jeg skriver lige en seddel til ham. Vil du godt komme til julefest hos os? Ja. Pakker du julen ud? Ja, på en måde. Det er juletræet. Træet på jul. Ja, det ser ganske rigtigt forfærdeligt ud. Er det også noget, man bruger ved juletid? Ja, det ligesom hører sig til. Nå, jamen så bærer det endelig ind i huset. Vi har jo så meget rart i forvejen. Så går vi til bords. Hvor er skorstenspiger? Er han ikke kommet? Hvad er det for noget rædsomt klund, du har på? Det er mit nissetøj. Det hører sig julen til. Ja, men kom endelig indenfor alligevel. Alting er gysligt i forvejen. Hvem er det, der kommer? Ja, nu er det sommer. Hvem? Mig? Nej, ikke sommer. Det er Per, der kommer. Ja, nu kommer der sommer. Nej, det var et par dage nu. Nej, da det er skorstens Per. Så fin han er. Så, nu går jeg. Hvad går du? Ja, jeg er jo flyttet. Jeg må fejre jul i mit nye hjem. Jeg tror, det bliver en dejlig jul. Det er godt. Ja, den bliver sikkert ualmindelig gyselig, ganske dejlig, modbydelig.